Goddag. Velkommen til studerende, til kolleger, Ankers kolleger på det her institut og andre institutter på Aalborg Universitet. Velkommen til familie og venner, og ikke mindst velkommen til dig, Anker. Anker Gemsø vil i dag holde tiltrædelsesforelæsning. Jeg har lovet prodekanen, at du får 45 minutter, og at tiden skulle overholdes skarpt. Så det vil jeg prøve at gøre. Men allerførst så vil jeg sige, at tiltrædelsesforelæsninger er noget, vi holder, når nogen er trådt til som professor. Du har siden 1. december 2013 siddet i en stilling som professor MSO i dansk prosa og drama. Så derfor den her tiltrædelsesforelæsning i dag, og så tror jeg, jeg skal give ordet til dekanatet, prodekanen, som skal motivere og fortælle den egentlige grund til, vi så er her i dag. Ja. Det er jo en tradition, at publikum får lov til at høre, hvorfor i alverden vi har fundet på at ansætte en person i et professorat. Og det skal jeg så som prodekan forsøge at gøre. Dekanen, Lone Dirking Holmfeldt, kunne desværre ikke være her i dag, så det er mig, der på den måde er stand-in. Og jeg skal på vegne af dekanatet byde dig, Anker, velkommen i din nye stilling som professor med særlige opgaver, og så samtidig jo altså sige lidt om, hvad der har motiveret, at du er blevet udpeget til den her stilling. Og der er det jo så en god idé at starte med, hvad det er, den her stilling handler om, og det fremgår jo af stillingsopslaget. Og det er en stilling som professor MSO i dansk litteratur med særlig henblik på prosa og drama. Og den befinder sig ved Institut for Kultur og Globale Studier. Og det var jo institutlederen, der indledte lige før. Og stillingen den er tilknyttet en forskergruppe i interdisciplinære kulturstudier. Den her stilling den omfatter forskning og undervisning i nyere prosa og drama. Men, og læg mærke til det, ansøgeren skal samtidig have kendskab til at kunne varetage undervisning inden for dansk litteratur af ældre karakter. Og det er vi jo nogen, der sætter stor pris på. Den er tilknyttet bachelor- og kandidatuddannelserne i dansk, men den vil også kunne omfatte undervisningsopgaver på andre uddannelser under Skolen for Kultur og Globale Studier. Så instituttet har taget sine forholdsregler her. Stillingen den forpligter også til at deltage i videreudvikling af den engelsksprogede uddannelse Scandinavian Studies. Og forskningsmæssigt så skal ansøgeren have dokumenteret kendskab til og omfattende international publicering inden for litteraturteori med særlig henblik på intra- og intertekstuelle relationer, prosateori og analyse, romanens og dramas dansk-nordiske historie, litteraturteori om romantik, realisme, modernisme, postmodernisme og grotesk realisme, dansk-nordisk litteratur i en international kontekst. Så det er en høj specialiseret person med bredt kendskab til mange ting, som skal ind i den her stilling. Og undervisningsmæssigt så påregnes det, at ansøgeren har en substantiel erfaring med forskningsbaseret undervisning inden for følgende fagområder: litteraturhistorie, litterær analyse, litteraturvidenskabelig teori og metode. Og ansøgeren skal derudover kunne dokumentere erfaring, der er relevant i forhold til stillingens andre opgaver inden for forskningsledelse, tværinstitutionelle projekter, internationale netværk og hjemtagning af eksterne midler, samt uddannelsesudvikling herunder internationalisering af uddannelser. Og sidst men ikke mindst,
På det menneskelige plan forventes ansøgeren at have gode samarbejdsevner, samt desuden være i stand til at skabe og vedligeholde gode relationer til forskere med forskellig kulturel og politisk baggrund. Det skal vi huske. Der er blevet nedsat et bedømmelsesudvalg i august 2013. Det bestod af professor Anne Birgitte Rigard fra Roskilde Universitet, af Astridur Eysteinsson, professor ved det islandske universitet, og Peter Stein Larsen, professor MSO herfra, og Peter Stein har været formand for udvalget. Og det bedømmelsesudvalg, det er så fremkommet med sin bedømmelse i oktober, og det er denne udmærkede og informative bedømmelse på 11 tætskrevne sider, som jeg holder mig til i det følgende, så de fleste af de ord, der kommer i det følgende, det er kun i et mindre omfang mine, men altså bedømmelsesudvalget. Bedømmelsesudvalget starter med at konstatere, at der var indkommet én ansøgning. Så den må jo være indkommet for dig. Du har fremsendt 10 publikationer, som du skulle, og henvist til 10 gange så mange, ligesom du har fremsendt dokumentation og oplysninger om dine øvrige forskningsmæssige, undervisningsmæssige osv. meritter. Af den bedømmelse så fremgår det, at hvad angår forskningen, så har du indsendt en række arbejder om bl.a. Svend Aage Madsens forfatterskab, og det er jo selvfølgelig din disputats, Metamorfoser i mellemtiden, og en række publikationer om værker af I.P. Jacobsen, Kai Munk, Naja Marie Aidt, Johannes V. Jensen og Holberg. Så vi kommer lidt omkring i det litterære landskab. Derfor er det så også betryggende, at den russiske teoretiker Bakhtin spiller en central og sammenbindende rolle i en stor del af dine arbejder, og på den måde formodentlig holder det hele lidt sammen i hovedet på dig. Der falder mange rosende ord om dine solidt underbyggede analytiske indsatser, men et sted drøbes dog lidt malurt i bægeret i en publikation, som omhandler Nordic Modernism, finder udvalget det stærkt kritisabelt, at du springer over, hvor gæret er lavest, og tillader dig at indskrænke dit fokus til det skandinaviske. Så her er der med andre ord nogen fra Island, nogen fra Færøerne og nogen fra Finland, der kan føle sig trådt over tæerne. Men disse 10 publikationer dokumenterer, siger bedømmelsesudvalget, et internationalt forskningsniveau inden for alle de områder, som efterspørges i stillingsopslaget. Dem kan I ikke huske, så jeg gentager dem her. Litteraturteori med særlig henblik på intra- og intertekstuelle relationer. Prosateori og analyse. Romanens og dramaets dansk-nordiske historie. Litteraturteori om romantik, realisme, modernisme, postmodernisme og grotesk realisme. Dansk-nordisk litteratur i en international kontekst. Så er der noget om forskningsledelse og hjemtagning af eksterne midler og internationale netværk og alt den slags ting. Du har været leder af det landsdækkende danske forskningsprojekt Betydende Former, Modernismens Retorik, som fik støtte fra Statens Humanistiske Forskningsråd, og det har du fra 1998 til 2002. Og du har været leder af et opfølgende projekt her på stedet. Du har været præsident for International Association for Scandinavian Studies. Du har været medlem af bestyrelsen for Forskerskolen, Georg Brandeskolen ved Københavns Universitet. Medlem af bestyrelsen for Nordisk Selskab for Litteraturforskning. Og du har også været en kraft i internationaliseringen af dansk uddannelsen på AU. Ved blandt andet at være initiativtager og medvirkende til samarbejde mellem dansk på AU og Universitetet i Agder. Og du har været professor i 2 i Dansk ved Universitetet i Bergen. Så bedømmelsesudvalget kan også her konstatere, at du er kvalificeret inden for forskningsledelse, tværinstitutionelle projekter, internationale netværk, hjemtagning af eksterne projekter, uddannelsesudvikling herunder internationalisering af uddannelser. Hvad der så angår undervisnings- og uddannelsessiden, så har du fungeret som en særdeles dynamisk, initiativrig, altid afholdt og engageret lærer på danskuddannelsen her på AU. Du har substantiel erfaring med forskningsbaseret undervisning inden for alle de områder, som stillingsopslaget efterspørger, og det var litteraturhistorie,
det var litterær analyse, og det var litteraturvidenskabelig teori og metode. Og så har du også i flere perioder fungeret som studienævnsformand for Dansk, og du har haft det organisatoriske ansvar for Dansk Studienævnet, og det betyder blandt andet, at man skal kunne koordinere undervisnings- og eksamensaktiviteter, og man skal udforme nye studieordninger. Og som studienævnsformand har du også været ansvarlig i forbindelse med akkrediteringen af Dansk her for nogle år siden, den der mundede ud i en meget positiv vurdering af faget. Men det øvrige formidlingsmæssige, så har du holdt talrige foredrag i Folkeuniversitetet, Dansk Lærerforeningen og Dansk Netværket i Nordjylland. Du er medlem af en række litterære selskaber omkring det, der kaldes Limfjordslitteraturen, og det arbejde med Limfjordslitteratur. Ja, nu har jeg ikke hørt det navn før, men altså, det lyder godt, ligesom noget med muslinger. Det er foreløbig mundet ud i et stort formidlingseksperiment mellem gymnasieskole, repræsentanter for 6 museer og forfatterstuer ved Limfjorden, samt universitetet her. Så også med hensyn til undervisning og formidling opfylder du fuldt ud de opstillede krav og kriterier. Ja, så kommer vi til den sidste lille pind. Det var den med gode samarbejdsevner og opretholdelse af gode relationer til andre forskere med forskellig kulturel og politisk baggrund. Og der siger bedømmelsesudvalget sådan set ikke rigtig noget. Om det nu skyldes det der med det nordiske, set i forhold til det skandinaviske, og nogen måske der kunne føle sig trådt over tæerne, det ved jeg ikke. Men jeg tror nu ikke, vi skal lægge noget specielt i det. For uanset, i hvert fald bedømmelsesudvalget, kan konkludere og konstatere, at du i alle henseender er kvalificeret. Så kære Anker, velkommen i stillingen som professor med særlige opgaver, og tillykke med det. Og så er det jo dig, der overtager scenen. Jeg vil ikke bruge den slags. Det er nok med den her. Kan I høre mig? Ja, jeg plejer at kunne trænge igennem. Og der er heller ikke tid til svinkeærner her. Så jeg må hellere gå til det. Så min forsvarstale for det med det islandske der, den må I få en anden gang. Min forelæsning hedder Det sidste ny og det gode gamle. Push- og pull-faktorer i dansk prosa efter år 2000. Det vil I forhåbentlig forstå, hvad det betyder langs af vejen. Mit første indspark handler om prosaens modernitet og litteraturens romanisering. Tiden, som vi mennesker lever i med selvfølgelighed, er egentlig noget besynderligt og paradoksalt, ikke sandt? På den ene side er den stadig ny, evigt på vej, og på den anden side er alle de gamle tider jo altid tilgængelige for os alle sammen, kan komme op i vores bevidsthed som levende erindring. I litteratur, en tidens kunstart, kommer tidens modsigelser stærkere til udtryk end noget andet sted, vil jeg hævde. I prosaen, vil jeg videre hævde, bliver de modstridende poler drevet ud i deres yderste spids. Og i dansk prosa efter århundredeskiftet, som i mit indskrænkede, men dog temmelig omfattede fattende evne, der kommer ekstremerne til orde i nye spændende former, og nogle af dem vil I høre om. Litterær prosa er ifølge den russiske litteraturforsker Mikhail Bakhtin, som I jo allerede har hørt, er en slags ledetråd teoretisk set i mit arbejde, opstået som udforskning af det ufærdige nu, det nye, det fremtidsvendte i nuet. Romanen er også noget moderne noget, ikke så gammelt som de mundtlige hovedgenre, lyrik og drama. Det er nok den første form for litteratur, der helt og holdent er baseret på skriften som medium. Og det er en højst ungdommelig genre, den her roman. Den er antikanonisk. Den lader sig ikke fastholde nogen kanon. Den er endda en anti-genremæssig genre. Fiktionsprosaens journalistiske optagethed, besathed af det sidste nye,
det aktuelle kommer jo til udtryk i nogle genrebetegnelser, som vi igen kan kalde for modgenrebetegnelser, nemlig den kontinentale term novelle for en kortere prosaform og den angloamerikanske term novel for en længere form. Det betyder nyhed begge dele. På grund af sin ubegrænsede fleksibilitet, sin indbyggede modernitet, er romanen blevet den vigtigste agent for den litterære udvikling. Der er foregået en langvarig og i det seneste århundrede stadig mere omsiggribende romanisering eller prosaisering af de andre hovedgenre, dramaet og poesien. Det kunne jeg sige meget om. For en uovertruffen kortlægning af prosaiseringen af ny dansk litteratur henviser jeg til min kære kollega Peter Stein Larsens doktorafhandling Drømme og Dialoger, som vi også kunne høre om i lokal fjernsyn i går. Sammen med sin, og jeg vil sige frigørende invasion af de andre hovedgenre, har prosaen har været godt for dem, har prosaen stålet med arme og ben for dem. Der er lyriske romaner, herunder versromaner, kommer jeg tilbage til, dramatiske romaner, herunder dialogromaner. Og med sin opslugthed er de uafsluttede nu, at prosaen altid uimodståeligt tiltrukket af dokumentfiktion, spillet på hverdags- og faktagenre, og derfor nærer den litterære prosa sig altid af sin tids ikke-litterære genre. Allerede antikkens retoriske genre blev tyvstjålet til litterære formål, og fra da til nu har prosaen på det groveste og fineste udnyttet de private selvbiografiske genre, bekendelsen, dagbogen og brevet. Og foruden indflettede bekendelser, breve og dagbøger i næsten alt prosa, så findes der jo bekendelsesromaner, dagbogsromaner, Tænk på løgneren eller Se dagens lys, og brevromaner. Motivet er jo hver gang at blotte menneskers intime liv, som vi ikke kan få nok af, at gøre det private offentligt i fiktionens form. Det er noget, jeg har været inde på, også i en artikel om forbrydelsen, realismen og romanen. Godt. Privatlivet, kunne vi sige, repræsenterer det evigt menneskelige, men er samtidig det mest fintmærkende udtryk for den stadige historiske udvikling af normer, måder og livsformer. Et spil på og over grænsen mellem historisk-biografiske faktagenre og fiktion er litterær prosa ligefrem født med. Og kommer vi til det sidste nye. Det sidste nye, det er godt at huske, når vi ser tilbage på de mange, mange, mange uklart selvbiografisk fiktive hovedværker i dansk-nordisk litteratur, som for eksempel Leonora Christina Stines Jammers Minde, Evalds Levende Meninger, Bakkesens Labyrinten, H.C. Andersens litterære rovdrift på sit livsforløb, den uklare demarkation mellem biografisk forfatter-jeg og fiktivt fortæller-jeg hos Sten Stensen Blicher, hos Knut Hamsun, så blev jeg næsten dansk, ikke også, og Johannes V. Jensen. Vi kan også tænke på Tom Christensens og Axel Sandemoses uhørte nøgleromaner, hvor man aldrig vidste, om Sandemose havde begået mor eller ej, og så videre, og så videre. Det er en nyttig relativisering af det nye og uhørte i spillet mellem biografi og fiktion, som man efter 2000 har signaliseret med begreber som dobbeltkontrakten, Paul Behrens og performativ biografisme, Jon Helt Hårder. Ikke et ondt ord om de her begreber og udmærkede studier, som de indgår i, men de savner altså lidt prosahistorisk bevidsthed om, at den genreoverskridende jagt efter det nye på tværs af liv og kunst ikke er noget nyt. Ganske vist så er det rigtigt, at dansk litteratur på det seneste har vægtet og fornyet en udforskning af grænserne mellem fiktion og ikke-fiktion. I 80'erne og 90'erne udfordrede prosaen ikke mindst gennem et spil på en anden ontologisk grænse, den til kritik og filosofi, altså litteraturens selvfordoblende selvrefleksion i metafiktion. En litterær selvoptagethed, der jo også går tilbage til tiderne og litteraturens morgen, og som har optaget mig ganske meget. Men i dag kan vi sige, at med langt større udadvendt strejfer prosaen om
under hæmningsløs brug af samtidens e-litterære genre og nye medier på gennemhullede grænser mellem fakta og fiktion. Som dokumentfiktion, SMS-novelle, autofiktion, performance-roman og avantgardistisk readymade. I den avantgardistiske readymade må man bare trykke et eller andet, ikke litterært, og siger, at det er litteratur, det her. Der kan man sige, at dokumentfiktionen når sin yderste mulige konsekvens. Videre er det også sådan, at der følges op på den voldsomme teknologiske udvikling på kommunikationsområdet. Altså i samspillet mellem nye medier og nye kommunikations- og livsformer til en udvikling af nye litteraturformer. Nettet er jo den store spiller her. Jeg har været interesseret i et andet lille hjørne, nemlig SMS-mediet på grænsen mellem telefon og net. Et kommunikationsmedie, der jo spiller en vigtig rolle i unges livsverden. I tilknytning til SMS-mediet er der udviklet en række litterære former, især prosafiktion, først og fremmest SMS-novellen. I artiklen Det sprængte tekstfelt og dannelsen, SMS, brev og fiktion, har jeg beskrevet denne nye form med udgangspunkt i Merete Pryds-Helles banebrydende SMS-novelle Jeg tror, jeg elsker dig. Ved sin brug af et nyt elektronisk medie viderefører SMS-novellen det nære forhold mellem litteratur og teknologi, som ikke mindst modernismen har sat på dagsordenen. Altså alt det der med, hvor meget telefonen og filmen og fotografiet og alt muligt har betydet for elektriciteten for litteraturen. Ja. Endelig er der jo også den ikke-fiktive selvbiografi, som er meget omtalt. Og derfor vil jeg ikke omtale den så meget her. I vores store nabolitteratur, norske nabolitteratur, har Karl Ove Knausgårds selvbiografiske sexspins romanserie Min kamp jo vagt vældig opmærksomheden. Og i dansk sammenhæng har ikke mindst Claus Bæk Nielsens mange eksempler på afgjort uafgørligheden i et dystert humoristisk spil mellem selvbiografi og dramatisk performancekunst og roman, interesseret mange læsere og animeret til utrolig mange behandlinger i litterær kritik og studerendes opgaver. Jeg går nu over til genrenes skjulte liv. Midt i alt det grænseoverskridende, formløse, nyhedsjagten, lever de litterære genre stadigvæk. Genrerne repræsenterer litteraturens levende erindring helt tilbage til dens oprindelste og tidligste tider. Et opbevaret udvalg af formskabeloner, der med stadige justeringer har stået distancen gennem århundreder og tusinder. Vi lever stadig i genre. Vi taler, skriver, læser, vi synger, spiller og lytter. Vi tegner, maler, hugger og ser i genre. Vi vælger bøger, CD'er, foredrag, koncerter, film, teater, radio og tv-programmer efter genre. Vi nyder i genre. Selv i meget eksperimenterende litteratur manifesterer genre sig altid. Det kan være som et raffineret, tit ironisk og selvreflektivt spil mellem flere genre, som vi kender fra moderne eksperimenterende litteratur, som jeg synes er mægtig skæg. Eller det kan være som en tilsynekomst af skjulte, forældede genre. I Christina Hesselholds fremragende modernistiske roman Kraniekassen er hovedscenen, hun har jo også skrevet hovedstolen, heltindens fragmenterede bevidsthed, der trækkes frem i første sætning, er vi en fragmenteret bevidsthed, spurgte jeg et. Og efterhånden præsenteres vi for ikke færre end 7 deljejere i et støjende indbyrdes skænderi. En fragmenteret, selvreflekterende roman, et kerneløst selv med modstridende ejer. Det lyder ultramoderne eller postmoderne ligefrem. Men altså, og den bog er også inspireret af vældige modernistiske koryfæer som Claude Simon og Samuel Beckett, som også jeg er vild med. Men genren kendes altså også fra Henrik Ibsens Peer Gynt og Goethes Faust, og den går helt tilbage til den tidligste kristne litteratur, den spanske salmedigter Prudentius' latinske hexameter-epos, Psychomachia,
det betyder sjælekamp. Fra det herrens år 405, der er der altså en allegorisk sjælekamp mellem dyder og laster, og det kan moderne mennesker altså åbenbart også opleve. Den bliver et mønster for det middelalderlige moralitetsspil og for selve middelalderscenen, og påvirker de store engelske renaissance-dramatikere som Marlowe og Shakespeare. Marlowes Faust, læste jeg lige, er kommet i dansk oversættelse. Den har jeg også haft fornøjelsen af at skrive om under den her synsvinkel. Altså, denne skjulte, forældede genre i kraniekassen er et godt eksempel på, at de færreste modernistiske værker er så traditions- og genreløse, som de ofte er blevet opfattet, men der i høj grad nærer sig ved at opføre, ved at opsøge og forny glemte eller forældede genre. Og der er andre eksempler. Der er for eksempel den fine, antikke, filosofisk litterære blandingsgenre, den menipæiske satire, også kaldet anatomien. Som jeg har påvist, er den en hovedgenre bag en hel del romaner af Svend Aage Madsen. Den er også en hovedgenre bag Peter Adolfsens Brumstein og hans næste Machine-roman, bag Per Højholts spøjse kæmpe roman Auricula. Så er der en fin gammel genre som utopien, Utopia. Den er lige blevet genoplevet i 2013, nu ikke som ønskedrøm, men som skræmmebillede, som det var mest almindeligt i det 20. århundrede, altså som dystopi i Kasper Colling Nielsens dystert humoristiske roman, sort humoristiske roman, Den danske borgerkrig 2018-24. Det er en krævende allegorisk form, men bruger vi den bredere betegnelse science fiction, så lyder det straks lidt mere populært. Inden for kortprosaen, der finder vi den gamle fabel- og skæmtehistorie alla Boccaccio skjult i helt moderne ting. I Naja-Marie Eids mange gange prisbelønnede novellesamling Bavian rumsterer der, som man vil se i den næste artikel, der kommer fra min hånd, undergangsgenre som den antikke tragedie og den kristne apokalyptiske åbenbaring, altså eller Johannes åbenbaring. I en sær blanding med slumnaturalistiske beretninger om underdanmark, noget jeg kommer tilbage til. Og så er der jo den der splinter nye genre, SMS-novellen. Hvis man ser nærmere efter, så er SMS-novellen jo en ajourføring af den gode gamle brevroman, som betød meget for romanens udvikling i 1700-tallet, jævnfør farlige forbindelser, som lige er kommet i en af filmadaptionerne for nylig, den her uge. Og også at følge tongromanen, som vi kender den fra Greven af Monte Cristo og den slags. Ja. Det her, det var, man kunne måske tale om, at det, jeg nævnte før, det var de unges og friges skjulte affære, eller kokette flørten med eksotiske sengekammerater. Men de store populære genrer er efter 2000 kommet helt frem i lyset. Ikke bare i det så succesrige danske tv-drama, der jo er gået over og lavet genreorientering, men også i den litterære prosa, altså kærlighedshistorien, krimien og den selvbiografiske roman, forbundet med familie, slægt og ofte hjemsavn. Litteraturens og ikke mindst prosaens ubændige nyheds- og friheds- og originalitetsjagt betegnes jo, som jeg har været inde på, betegnes dækkende af modernismens og den russiske formalismes push-faktor, altså det, der skubber fra. Deres tale om desautomatisering og underliggørelse, forkastelsens og fornægtelsens pathos. Det er jeg helt vild med, det er helt med på. Men altså, meget bekendt har vi ikke en anerkendt begrebsdannelse om litteraturhistoriens komplementære divkraft, som skal og må være der. Den traditions- og genrebekræftende bestræbelse på at nå et stort publikum. For denne lige så vigtige faktor foreslår jeg betegnelsen bestseller-determinant. Og så kommer der en lille polemisk udflugt. Efter årtiers opgør med de kulturkløfter, der blev gravet så dybe i efterkrigstidens popdebat, som vi alle husker, After the Great Divide, altså med titlen på Andreas Højsens berømte værk fra 86, er
og bliver bestsellerfænomenet og bestsellerbegrebet alligevel fortsat kontroversielt og ufint for mange litterater. Det kommer frem i min gode, højt respekterede og elskede kollega Peter Stein Larsens i øvrigt gode og berettigede forsvar for poesien for ganske nylig i et lige nyudkommet nummer af Edda i artiklen Kampen om lyrikken. Ja, det er som sagt et vældig godt forsvar for lyrikken. Men han har et lille sidetema, hvor han påberåber sig en Clive Bloom, som har skrevet en bog, der hedder Bestsellers. Her i hævder han, at bestsellerne neutraliserer stilen. Og et andet sandhedsvidende for denne påstand, det er den danske kritiker Ture Andersen Nexø, som i artiklen Uopmærksomhedens æstetik med brød mod ikke mindst Jakob Ejers bog, som han mener er blevet alt for pænt omtalt i forbindelse med sin postume Afrika-trilogi, så har han hævdet, at bestsellere per definition reducerer alt til skematiske modsætninger og forudsigelige konflikter og citat ikke belønner den opmærksomme læser. Ja, ja, der er der grund til kritisk opmærksomhed på de mulige problematiske virkninger af bestsellerkulturens aktuelle udbredelse. Det er der da. Der er en række nuancerede indlæg i denne diskussion, som man kan læse i det vældigt store og netop udkommende nummer af Akademisk Kvarter, Academic Quarter, jeg ser redaktøren er til stede her, Journal for Humanistic Research, altså hovedredaktøren, og så er der nummerredaktøren er altså også til stede. Bestseller and Blockbuster Culture handler det om. Men altså, den der debat om, hvad bestselleren gør af skade, den vil jeg ikke tage op her, selvom jeg er med på den. I forlængelse af min artikel i samme nummer af The Academic Quarter, den der hedder The Family Saga, altså Bestseller Strategy, hvor jeg netop introducerer bestsellerdeterminanten som litteraturhistorisk begreb, så vil jeg argumentere venligt, men bestemt mod den ovennævnte påstand, nemlig den påstand, at en bestseller per definition skulle være lige med ringe litterær kvalitet. Det er netop, for nu at parafrasere Ture Andersen Nexø mod ham selv, en skematisk modsætning i en forudsigelig forenkling. William Shakespeare, som ifølge en anden Bloom, nemlig Harold Bloom himself, er selve centret i den verdenslitterære kanon, var en rigtig bestsellerforfatter, nok en af de første, der blev rig ved litterær produktion på markedsvilkår. På samme tid, sidst i 1500-tallet og først i 1600-tallet, blev der i Tyskland udviklet en anden god litterær forretning. De tyske, en teater i London, som var en mægtig god forretning. De tyske folkebøger, der snart blev oversat til de fleste europæiske sprog, også dansk, var bestsellerlitteratur, som betød meget for prosaens og bogens udvikling, og de bedste af dem, Fortunatus til Øjlenspilen, den der med den dumme bonde, der ikke er stummen da, og Historia von D. Johann Fausten, den højst betydningsfulde folkebog om Faust, det var også dem, der solgte bedst. I begyndelsen af 1700-tallet var Daniel Defoe en entreprenant spekulationsforfatter, der med værker som Robinson Crusoe, og som han hævdede var historien om. Det var den groveste fiktion, som han selvfølgelig hævdede var den rene virkelighed. Og Moll Flanders viste nye veje for romanen. I 1820'erne lod den fine poet Sten Stensen Blicher sig blandt andet lokket af litteraturspekulanten Elmqvist med hans læsefrugter og den tids det bedste, fristet til at forsøge sig i den vulgære populære novellegenre, for som han selv skrev at skaffe træsko til sine børn. Hvad har det ikke betydet for dansk litteratur? I samme periode havde den udsøgte romantiske lyriker Honoré de Balzac skaffet sig en stor gæld på halsen. Han høvlede resten af livet af på gælden med sin gigantiske romanproduktion. Den menneskelige komedie var den jo samlet i. Grænserne mellem udprægede bestsellerforfattere som Eugène Sue og Alexandre Dumas og på den anden side Honoré de Balzac og Victor Hugo var og er flydende. Forfattere som H.C. Andersen, Johannes V. Jensen, Martin Andersen Nexø og Karen Blixen
strakt på hver deres måde på det populære og markedsorienterede. For dem alle har bestsellerdeterminanten, relevans og forklaringskraft, også som en æstetisk synsvinkel. Går vi til en væsentlig nulevende dansk prosaist, så havde den nu flere gange nævnte Svend Åge Madsen i midten af 60'erne placeret sig som en af de mest anmelderroste og mindst læselige og mindst læste forfattere. Under brydningerne omkring 68 lagde han op til at vende bøtten og hævdede nu, at en forfatter kunne vælge at have succes ved at benytte de populære genrer. Sådan. Skønt det optimistiske synspunkt i den udgave kunne virke ret naivt, så blev den medfølgende orientering mod det populære, altså bestsellerfaktoren i det lange løb, som jeg detaljeret har påvist i min doktorafhandling og mange senere publikationer, en drivende kraft i en fantastisk, også kvalitativ udvikling i hans forfatterskab. Alle ved jo også, Lad os så herefter fordomsfrit betragte de populære genres betydning, komplementært til overskridelse og underliggørelse i den danske prosa efter årtusindskiftet. I det store billede har de på ingen måde, vil jeg hævde, truet prosaens kvalitative niveau eller samfundskritiske kraft. Kærlighedshistorien, en af romanens ældste subgenre, gør sig stadig gældende, også i de autobiografiske genre. Mest optræder den desværre ved tidernes ugunst som med unhappy end, som kærlighedstragedie, nærmere bestemt skilsmisseroman. Jeg har opfundet en ny undergenre, skilsmisseromanen. Ligesom Tit Jensen og Tove Ditlevsen før, har Ida Jessen, og det er gentagende gange i ABC 2005, i Børnene, i Ramt af Ingenting, og egentlig også i andre fra været inde på den slags der. Claus Bæk Nielsen, den mest berømte af hans bøger, Claus Bæk Nielsen, 1963-2011 biografi, som jo altså er alt det der med performativ biografisme. Det er også en skilsmisseroman. Det er en kærlighedshistorie, en ret rørende kærlighedshistorie. Lone Hørslev har været inde på det prosalyrisk. Jeg ved ikke, om den slags tanker er normale. Det er også noget, hun benytter dagbogsformer, jeg ved ikke hvad. Og i romanform står Sov og Camping. Og Christina Hesselholt, blandt andet i Selskabet Gør Op. De er alle sammen bidraget til kærlighedshistoriens ajourførte variant som skilsmisseroman. Men naturligvis er den lykkelige kærlighed jo heller ikke helt forvist fra litteraturen. Alle ved, hvilken betydning den dansk-nordiske krimi mellem gennem de seneste 10-15 år har haft på den populære og internationale scene. Det vil jeg overlade til nogle her tilstedeværende centrale personer i udforskningen af dem. Selv har jeg fokuseret noget på den vældige betydning gennem hele litteraturens udvikling af forbrydelsen som motiv og krimien som subgenre i ikke-krimier. For uden af en masse ældre eksempler på den slags, har jeg været optaget på deres indflydelse, negativt som frastødning, positivt som inspiration, gennem hele Svend Åge Madsens forfatterskab, frem til den sidste udgivende 2013, Pigen i cementblanderen, og tilsvarende hos Ida Jessen, fra hendes fine Virum-trilogi og til den fremragende novellesamling fra 2001, en af de bedste, der kom i 2013, Postkort til Annie, med nogle uhyggelige kriminoveller i. Så kommer jeg til hovedpersonen. Slægtsromanen Sejrsgang. Efter år 2000 har dansk litteratur oplevet en sand bølge af selvbiografiske romaner, i reglen forbundet med familie, slægt og ofte med rodfæstelse i en eller anden form for hjemstavn. Det tidevand kan ses som en slags reaktion mod en tendens til polarisering i 90'erne. Altså på den ene side en minimalistisk eksperimenterende forfatterskole, prosa, lovprist af ledende anmeldere, og jeg er også vild med den, men marginaliseret af de fleste læsere. På den anden side en masse populære biografier og selvbiografier om kendte personer, i reglen skrevet af journalister og ret kedelige at læse i virkeligheden. På den baggrund var det, og det mener jeg, det var det, man gjorde, en nærliggende reaktion,
At genopleve, genopfinde den biografiske roman i en af fortællingens hovedformer. Hvis tidslighed er baseret på menneskets livsrejse fra fødsel til død, ofte episk og historisk orienteret, mod familietræet og dets rødder i et sted, en egen. Biografiske og selvbiografiske former har været vigtige fra antikken af, og de har spillet en stor rolle hele vejen gennem romanens udvikling. Slægtsromanen har jo ofte været, og det kunne der siges meget om, men altså den har ofte været sammenknyttet både med idyllen, altså slægters cykliske gang omkring en hjemstavn, men også nedbrydningen af idyllen. Både alvorlige og meget ironiske og parodiske varianter er udbredt, og i mere eller mindre ironisk ajourført form, der er det jo en hovedgenre i det 20. århundredes prosa. Og se bare den her liste her. Buddenbrooks, The Forsyth Saga, Bliktrummen, 100 års ensomheden, Maurens sidste suk, og vi kan også indføje i hvert fald delvis slægtsromaner, Ulysses og Dr. Faustus. Jamen altså. De fire førstnævnte var jo også Nobelpristagere, så andre synes altså også, det var godt. Nogle væsentlige dansk-nordiske repræsentanter for slægtsromanen, der har vi også hovedværker efter min mening, som Poul Vads Kattens Anatomi, Peter Høgh Forestilling om det 20. århundrede, Svend Aage Madsen, Syv alders galskab, og i vores norske naboland, der har vi jo Jan Skjærstad, Forføreren, Erobreren, Opdageren, der fik Nordisk Råds Litteraturpris, sådan en anden nordmand, som jeg ikke har taget med på listen, som også fik Nordisk Råds Litteraturpris for en slægtsroman, nemlig Søby Christensen med Halvbroren. Altså, men det er fordi det her, det var det tidligere, ikke også? Altså, der var masser af forudsætninger inde og ude at lade sig inspirere af, og der var altså gode grunde til det. Men altså, jeg mener altså også, at det var, at der indgik et markedstræk, en bestsimulanisme. Det kan man underbygge med besværlige litteratursociologiske værktøjer. Det vil jeg gerne gøre en dag. Men foreløbig har jeg brugt den genvej at undersøge genrefordelingen i nogle væsentlige og symptomatiske litterære priser. Der er jo oprettet flere og flere litterære priser, vi kan snart ikke følge med længere. Og al den presseomtale og anden offentlighed, der omgiver prisuddelingerne, har fået stigende betydning for en bogs skæbne. Og det fremmer selvfølgelig bestsellerisme på godt og ondt. Priserne har forskellige profiler, men de gyldne laurbær uddeles som bekendt af Boghandlerforeningen. Alle ansatte i branchen kan stemme. I kriterierne indgår både litterære kvalitet og kommercielle hensyn, salgbarhed. Og altså, resultatet er det, at siden 98 kan 2/3 af de 15 værker, nu er vi oppe på 16 med den seneste uddeling, de kan rubriceres som slægtsromaner, så nogenlunde. Og den seneste uddeling, den bekræfter tendensen, for det er også en slægtsroman, der har fået prisen endnu en gang. Og en sammenligning med lignende priser bekræfter tendensen. Vi har Jyllandspostens store konkurrence, Vortids Danske Roman, hvor der både var en juryliste og en læsernes liste, hvor jeg blandt andet selv var inde og stemme blandt 8.000 andre. Der var nogle interessante forskelle på listerne. For eksempel lidt flere krimier i læsernes liste end i juryens liste. Men ellers så kan man sige, at det var samme tendens, en massiv dominans af slægtsromanen. Og lad mig sige, at den er også epokalt signifikant, for hvis vi ser på sådan en pris som Boghandlernes Gyldne Laurbær, så var det ikke så mange slægtsromaner, der fik prisen tidligere. Det er efter årtusindskiftet, eller op til årtusindskiftet, det er. Ja. Og hvis man ser på nogle af de andre, så har priserne jo havlet ned af nogle af de væsentligste og paradigmatiske værker, for eksempel Ramslands Hundehoved og Smerup Sørensens Mærkedag. Jeg kan slet ikke remse alle de priser op, som de fik. Ja. Det er altså sandsynligt gjort, at en bestseller determinant har haft betydning for slægtsromanens utvivlsomme dominans i dansk prosa efter årtusindskiftet.
Men med lige så stor sandsynlighed samvirker den, konvergerer den med en række væsentlige historiske forhold. Det er ikke bare markedet, der gør, at man begynder at skrive på den måde. En igangsættende faktor har været selve århundredeskiftet, som jo ovenikøbet var et årtusindskifte denne gang. Sådan et skifte er altid anledning til historiske tilbageblik. Sidste gang fik vi i den anledning sådanne hovedværker, slægtsromaner selvfølgelig i en vis forstand, som Pontoppidans Lykkepære, Johannes V. Jensens Kongens Fald og Martin Andersen Nexøs Pelle Erobreren, tak. Vi kan sige, at slægtsromanens fusion af det personlige og det historiske, dens fokus på tideværv og brydninger mellem generationer, har jo efterhånden, som 2000 rykkede længere frem, så åbnet for yderligere historiske felter. Og derfor kan vi nu begynde at underinddele de nye slægtsromaner ud fra en række historiske og sociale fokuspunkter. Og nu får jeg nogle lister, og dem kan jeg altså ikke kommentere. Jeg vil bare give jer et indtryk. Der er landbokulturens undergang, flugten fra landet. Det er et hovedtema. I kan se, at nogle af romanerne, de kunne placeres både den ene og den anden. Det er ikke eksklusivt, men altså alligevel. Landbokulturens undergang, flugten fra landet. Det er et stort tema, og blandt andet Smerup Sørensens og Vibeke Grønfeldts værker er virkelig, virkelig hovedværker i den sammenhæng. Og utroligt spændende. Så er der provinsbyen Udkants Danmark, glidende overgang til det første emne. Der er masser. Kan I jo se. Og utrolig meget, meget spændende litteratur. Så er der besættelsen og dens langtidsvirkninger. Ja, det er også masser, der er på det område der. Det er utroligt, at den bliver ved med at fascinere så meget, som den gør. Generation efter generation, så får man altså nogle mærkbare og grimme efterslæt af den der menneskehedens største svinestreg mod sig selv. Og nu er et stort emne, vældig stort her fra og med 2012-13 stykker. Det er ungdomsoprøret set på baggrund af 1950'erne, som er belyst i meget fine ting af Guldager og Anne-Lise Marstrand Jørgensen, hvor især den første synes jeg vældig godt om. Og så det sidste tema, jeg vil tage op, det er under Danmark. Vi oplever en ny bølge af underklasselitteratur. Og der er jo allerede, det begyndte jo allerede med den nordjyske forfatter, der så flyttede til den anden ende af egen, Bent Vind Nielsen, med Ejersbos Nordkraft og hans globale opfølger med Afrika-trilogien, Jonas T. Bengtssons Submarino, Skyggebærs, og så bare 2013, ikke også? Der har vi Skyggebær, og så har vi Anne-Katrine Ribnitsky, Forbandet Yngel og I.A. Sand. Ja, altså, hvad laver den her i en roman sammenhæng? Det skulle vi helst nå at komme frem til. Mit næst sidste afsnit, det hedder Guldager og Hassan, eller Hassan, hvordan den udtales. Altså, to eksempler på, hvad slægtsromanen fylder i nyere dansk prosa, eller så noget lignende, eller der er Katrine Marie Guldagers Den Ny Tid, som er en magisk realistisk slægtsroman, den tredje og hidtil bedste i en uafsluttet romanserie, som vi kan håbe, det bliver ved med at gå fremad med. Med Ulven og Lille Hjerte som de første i rækken. En ambitiøs nærhistorisk romanrække, som gennem slægtsforbindelser og livsskæbner opridser nogle meget væsentlige linjer i Danmarks nyere historie. Den Nye Tid, som jeg altså synes er et højdepunkt, og som er en fremragende roman, er fuld af gamle litterære tricks. Vi har en alvidende fortæller, Alain Balzac, med masser af foregribelser af fremtiden. Mange år senere skulle han. Hun vidste ikke, at hun senere skulle, og den slags der. Alle mulige gammeldags tricks der. Men det viser sig så, at disse sikre foregribelser viser sig ikke at holde stik. Hvad skal vi så stille op som læser? Skal vi tro på den der alvidende forfatter, eller som altså åbenbart ikke er alvidende? Det er altså en moderne relativisering. Et andet forældet indslag er personificeringer.
vanvittigt velskrevne personificeringer og besjælinger af abstrakte ting som tid og Gud og kærlighed og magt, retfærdighed og den slags. Det giver indledning til en stadig metafiktiv selvrefleksion, så det bliver også raffineret ajourført. Og lige så kompleks er den besynderlige blanding af psykologi, hun har selv skrevet om, at hun er gået til psykoanalyse og sådan noget, og så en besynderlig mangel på psykologi, mangel på psykologiske forklaringer, eller usikre grænser mellem realisme og en magisk eventyrverden. Vi kan sige, at gennem opfindsomme fornyelser af en velkært genre tegner romanen et nuanceret historisk billede, både kritisk og indfølende empatisk af ungdomsoprøret. Det er det bedste, der er skrevet om det emne, efter min mening. Men der er også nogle interessante ting at se igen, Lise Marstrand Jørgensens samtidige romaner. Så er der et andet og noget provokerende eksempel, og det er Yahya Hassan. På trods og på tværs af genrebetegnelsen, nu går jeg virkelig på invasiv rovdrift i nabofelterne. På trods og på tværs af genrebetegnelsen digte er denne bog i bund og grund, hvad jeg vil kalde for en stor selvbiografisk, proletarisk dannelses- og slægtsroman, og det har jeg fra Magnus Nielsen, selvbiografisk proletære bildnings- og slægtsroman. Hans nye bog om arbejderlitteratur. Til forsvar for min strandkugst vil jeg for det første formelt anføre versromanens fine tradition. Jeg henviser til den store russiske forfatter Pushkins Eugenie Onegin fra 1833, flere versromaner af Lord Byron, for eksempel Don Juan, Pelle Dan Møllers Adam Homo og Christian Winters fortrindelige Jordens flugt, som man engang gav som konfirmationsgave. Det synes jeg, man skulle blive ved med. Romanteoretikeren Mikhail Bakhtin har en opsats overbevisende analyseret Eugenie Onegin, der jo også er adopteret til en opera med musik af Tchaikovsky, som en typisk roman i brugen af fortæller og den differentierede stil gennemsyder ironi. Men prosaiseringen hos Yahya Hassan går videre. Han har selv henvist til en hovedinspiration fra den norske succesforfatter Karl Ove Knausgårds hensynsløst selvbiografiske romanserie i 6 bind, Min kamp. Socialt set er slægtskabet endnu nærmere, måske til en anden norsk forfatters værk, som jeg har beskæftiget mig mere med selv, nemlig Per Pettersens selvbiografisk influerede noveller og romanserie med Arvid Jensen som gennemgående person, og med mange forbindelser til Nordjylland i øvrigt. Som nære danske forgængere må vi jo nævne Jakob Ejersbos, som er allerede med Nordkraft og Afrikatrilogien, og Jonas T. Bengtsson med Submarino, der jo også blev filmadapteret 2010 af Thomas Vinterberg. Som det fremgår af min ovenstående overskrift, altså den der med Under Danmark, eller værkerne om Under Danmark, så er der netop på det allerseneste kommet et boom af biografisk baserede, udpenslede beretninger om opvækst i Underdanmark, i sygdoms- og misbrugsramte familier, i forhutlede subproletariske miljøer. Vi kan jo bruge den amerikanske betegnelse dirty realism. Jeg foretrækker den gode gamle betegnelse rædselsrealismen, indførte Julius Bomholt og blandt andet af mig hævdet og udfoldet som en velbeskrevet tendens i dansk-nordisk litteratur. Denne tendens går på tværs af genre og forbinder det prosaiske og antilyriske i Hassans værk med hans oplagt vigtigste lyriske forbillede, selvom han også har andre. Nemlig Rudolf Brubo Johansens berygtede digtsamling Blod, der med hud og hår og blod repræsenterer rædselsrealismen. Men Yahya Hassan er meget mere romaniseret end Blod. Yahya Hassan giver jo i scener og situationer, som det er karakteristisk for den nye prosa, det giver jo en fortælling om en barndom, en opvækst i det, der tidligere hed et rabarberkvarter, domineret af et problematisk forhold til en forsømmelig og voldelig far, i et tæt og tryggende familie- og nabonetværk. Tro mig, mine herrer og damer.
alle grundtræk, både i denne bogs forløb og i dens miljø, er i den grad genkendelige, når man som jeg kan læse det i en temmelig stor kontekst af rædselsrealistiske forbryderromaner, af danske arbejdererindringer fra de ukendte til de kendte, for eksempel af Martin Andersen Nexø med Den voldelige far, og Christian Christensen og nordisk arbejderlitteratur. Det er genkendeligt det hele. Men på samme baggrund, fordi jeg har læst alt det der, bliver jeg også slået af det vigtige og sensationelle i præsentationen af et miljø, hvis etniske og historiske ejendommelighed aldrig før har været skiltet indefra med en sådan detaljerigdom, en sådan følelsesstyrke og en sådan litterær effektivitet. Og ser vi, som jeg har gjort ovenfor i den der rubrik, jeg lavede, jeg er sand i sammenhæng med Skyggebjergs vortids helt og Ribtsnitskis forbandede yngel, må vi da ikke kreditere slægtsromanen som en af kraftkilderne til en aktuel nytolkning af Underdanmark. Nu bliver I måske skuffet, når der står, at inden er ikke nær. Inden er nær, men kun på denne forelæsning. Jeg resumerer. Foruden de nævnte og gode historiske faktorer har en bestseller-determinant haft betydning for slægtsromanens fremtrædende position i dansk prosa efter årtusindskiftet. Ved siden af at skabe en hel del problemer, som vi diskuterer en anden gang, har bestsellerkulturen stimuleret mange forfatteres stræben efter at forene litterær kvalitet og appel til en bred læsergruppe. Det er ikke mindst sket gennem en opfindsom fornyelse af en velkendt romanform, hvor i individ og samfund, eksistens og historie er uløseligt forbundne sider af samme sag. Enden er nær for litteraturen, mener mange. En del ser bestsellerkulturen, som vi netop diskuterer her, som et sikkert tegn på den litterære kulturs opløsning i en altopslugende popforbrugerisme. Således Jim Collins i Bring on the Book, øvrigt en meget fornuftig bog, Bring on the Books for Everybody, How Literary Culture Became Popular Culture. For få måneder siden hørte jeg på det herværende lyrikprojekts strålende første konference et velformet oplæg af min gode Aarhus-kollega Dan Ringgaard, hvor i det tilsvarende blev hævdet, at vi allerede er indtrådt i en postlitterær æra. Jeg kan ikke ved denne lejlighed give den forfalsk og kassefigur, den enstrengede eller unilineære udviklingstanke, som denne her grundlæggende position udgør. Jeg kan ikke give den den udførlige karakteristik og kritik, som jeg gerne ville. Men jeg håber, at man på baggrund af min tiltrædelsesforelæsning har forstået, at min litterære og historiske konception er ganske anderledes. Den indebærer en historisk og nøgternt begrundet, men også, vil jeg sige, næsten vitalistisk tiltro. En tiltro til det uudslukkelige mimetiske begær efter at skildre nye tider, nye steder, den nyhedshunger og originalitetsjagt, som er litteraturens, især prosaens, iboende garanti for overlevelse og fornyelse. Og samtidig stiller min optik knivskarp på litteraturens historiske rødder og uudryddelige traditionalisme. Den overpersonlige visdom, der er opbevaret i genre og andre former for skabende mindelse om de lange linjer i udviklingen. Litteraturens og menneskets. Romaner og novelle skal nok, såvel som digt og drama, overleve både presset fra det kommercielle marked og konkurrencen fra de nye medier. Det skyldes slidstyrken i litteraturens paradoksale tidslighed, dens enestående blanding af maksimal åbenhed for de sidste nye og levende erindring om det gode gamle. Tak.